Undskyld. Det er ked af. Det var ikke... Vi går nu. Lige nu. Her! Hold fast! Vi kan godt lide fart. Jeg elsker fart. Wow! Ned med fødderne. Den er nylakeret. Helt ærligt, er du født i en lade? Nej, jeg er født på et slot. Så sig mig, hvorfor gik dronningen pludselig frost amok? Jo, altså, det var faktisk min skyld. Jeg blev forlovet, men så flippede hun helt ud, fordi jeg først lige havde mødt ham, altså den samme dag. Og så ville hun ikke tillade ægteskabet, og så... Vent. Forlovede du dig med en, som du havde mødt den samme dag? Ja, men altså, jeg blev vred, og så blev hun også vred, og så prøvede hun at gå derfra, og så tog jeg fat i hendes handske, men... Sidder du og fortæller mig, at du forlovede dig med en, som du lige havde mødt den samme dag? Jeg hører nu efter. Men sagen er den, at hun havde de handsker på uafbrudt, så jeg tænkte bare, måske er hun bange for at blive snavset. Har dine forældre ikke advaret dig mod fremmede? Jo, det har de. Men Hans er ikke en fremmed. Nå ikke. Hvad er hans efternavn? Af Sydlandsøerne. Hvad er hans livret? Sandwicher. Hans bedste ven? Formodentlig Jan. Øjenfarve? Skøn. Skostørrelse? Skostørrelse betyder ikke Har I noget. prøvet at spise sammen? Hvad hvis du hader at se om spise? Eller afskyer at se om pille bussemænd? Pille bussemænd. Og spise dem. Hør nu lige her, han er altså prins. Alle mænd gør det. Altså, det er lige meget. Det er ægte kærlighed. Det lyder ikke som ægte kærlighed. Du er måske en slags kærlighedsekspert? Nej, men det er nogle af mine venner. Har du venner, der er kærlighedseksperter? Den køber jeg ikke. De er lige stille. Nej, jeg vil da gerne møde de her. Nej, jeg mener det. Shh. Svend, afsted. Hvad var det? Ulve. Hvad skal vi gøre? Stol på mig. Du skal bare ikke falde af og lade være med at blive et. Men jeg vil gerne hjælpe. Nej. Hvorfor ikke? Fordi jeg ikke stoler på din dømmekraft. Undskyld mig. Hvem gifter sig med en mand, hun lige har mødt? Det er ægte kærlighed. Wow! Christoph! Jeg hedder Christoffer! Au! Au! Stop der! Du havde nær sat ild til mig! Men jeg gjorde det ikke. Vær klar til at sprænge, Svend! Du skal ikke give ham ordre. Hey! Det gør jeg! Spring, Svend! Jeg har lige betalt den ud. Nej,